Hej, mit navn er Frank. Det er Claus. Vi er udviklingskokke hos Unilever Food Solutions. Og velkommen til Around the World in 80 Dishes køkkenet, hvor vi skal lave 6 retter for vores fantastiske tema. Det bliver en rejse, det bliver en fest. Tag med os. Jonas, tagga till för helvete. Ja, for helvede. Så är det pizzatid. Så er det pizza. Fra Asien. Her er tater tots, hak. Alright. Så er der hak i. Så er der det lækker. Sådan der. Två rätter på gång, man har sett samtidigt. Må jeg åbne peber? Det är skitsnyggt, det är perfekt. Ja. Kör lite skål. Tak. Bonjour där. Så. Skal du have en mango? Tack. Værsgo. Sådan der. Tater tots. Tabasco. Sådan. Jonas. Lime. Snyggt. Salt. Fisk. Og fra Nordamerika har vi tater tots med ost, ingefær, tomat chutney. Så har vi en trio af dressinger fra Sydamerika, salsa casera, guacamole og mango. Från Sydamerika har vi ceviche och från Norden har vi aspargus och rejer. Dejligt. Fra Mellemøsten, baby shawarma med syrnet fløde. Fra Asien, thai prawn pizza. Velbekomme.